Nu står I her foran 1-0 her i halvlejen. Hvad synes du, I skal gøre for at holde forspringet og vinde kampen? Ja, jeg synes, vi skal spille lidt mere sammen på jorden, i stedet for bare at låse den op hele tiden. Det gør vi nemlig rigtig meget. Men altså, vi spiller jo godt. Det er en af de bedre hold i år, synes jeg selv. Hvad, og du regner helt klart med, at I går ud og vinder den her kamp? Ja. Held og lykke med det. Tak.